Hos Danes Worldwide arbejder vi for at gøre det lettere at være global dansker i udlandet. Vi hjælper blandt andet med undervisning til børn og unge via online danskundervisning og vores sommerskole. Vores in-house juridiske vejledning og eksterne ekspertpanel hjælper til, når der er brug for rådgivning, både før, under og efter opholdet i udlandet. Og så har vores fantastiske netværk ført masser af udlandsdanskere sammen. Vil du vide mere om vores arbejde? Læs mere på danes.dk.